Sådan, så nu starter vi. Kom! Du skal sgu ikke filme mig, når jeg går, mand. Er du fuldstændig skæv over det udsigt? Jeg tror, de er her med det. Så er elevtøj. Åh! Ej, kæft, vi ser. Der er vi kæmpe spejl. Woo! Ups. Jeg så, der var åben. Der var ikke åben. Der var åben. Kom, vi smutter ned her. Tak, sat mig kokken, kald mig kokken i hånden. Vi gør det sådan her, så ikke. Du skal igennem mobilen. Du skal igennem mobilen, hvis der er noget, du lærer hernede. The big hall. Skal vi skære op, mand? Er det gas? Jeg er død. Jeg får det slukt. Det var da fucking hårdt det her. Ej, sluk lige. Jeg er slukt. Kom on. Ja, sluk den lige. Sluk den. Du skal slukke den. Får det slukt. Vi skal lige se Junge skyde. Det er man træner med i skjern. Det er du sgu da. Hey. Lille mand. Kig på målet, kig på målet. Skyd. Nu ryk. No. Selvsyre. Hej. Mine boller. Okay, lige stille.
Fordi jeg kan få hjernerystelse til at se det her, mand. Og på det stop lige. Stop, gå af! Er den her? Hold da kæft, Hanne, fordi giver mig, så filmer jeg. Så kører du så, Så er Junkie heroppe. Ej, jeg gider ikke med. Altså, du skal lige passe på. Vi skal ud og hente bolde nu. Hold da kæft igen, altså. Fuck, vi keder os. Se hvad klokken er. Tak, stop for sat. Kør. 13:51. Nu drejer vi. Nu kører vi tilbage igen. Tak, må jeg godt filme dig? Hvorfor ikke? Nu har du ikke Braune. Lad kæft, Braune. Og han er en Braune. For 5 eller... Hvad her? Ej, det var shit så hårdt. I stykkerne. Kæmpe. Tag ikke ind over nu. Wow, wala. Chabana. Wala barsa barsa. Har vi. Ned igen. Så. Jeg er også en bøn. Fanden ved ikke, hvad det er. Det er en homie. Lad os dukke op igen på gangen, så kan vi sætte den ind på YouTube og alt sådan noget. Ej, jeg ved ikke, hvad jeg tid. Det er fandme hårdt. Som I kan se, folkens. Så det er hårdt at gå over 30. Woo! Shake. Jeg er faktisk i højden, højere. Hvad er det? Large. Ekstra large, hold det kæft. Hallo. Jeg skal lige have dem i småling også. Så kan den her. Så nu har jeg elev, tror jeg.